Hej og velkommen til episode 2. I dag skal vi lære, hvordan man laver indersider og skruebolde. Vi vil starte med indersiden. Indersiden er simpelthen ikke særlig svær. Tror man. Fordi når man laver den forkert, så kan du godt risikere at få skader og slå. Så har du de første skridt her, og så stiller du støttefoden lige her ved siden af. Og det er sådan rimelig vigtigt, at du ikke kommer til at få den til at ligge som en halvliggende brist, men at den ligger som en inderside. Så du skal prøve at ramme den helt lige midt på bolden. Det er sådan set meget simpelt. Videre til skruebolde. Skruebolde, det er så knap så simpelt. Det er det næsten en inderside. Støttefod lidt længere ude, fordi det er et skud. Og så tager du simpelthen bare og skruer. Du rammer ydersiden af bolden. Altså, du rammer den ikke helt yderligt. Altså, du rammer den ikke lige her, sådan her. Lige så får du den jo ikke fremad. Du rammer den halvt inden, sådan her. Og så får du den simpelthen til at skrue. Og det samme gør du sådan set bare med indersiden. Vi kan prøve at vise. Men, altså, jeg bruger det bare ikke så meget med indersiden. Hvad man er sådan. Jeg bruger min bristen. Så prøver jeg at se, om jeg kan få den til at ligge med bristen. Men nogle gange kan man jo være i situationer, hvor man bliver nødt til at bruge indersiden. Tak fordi I så med.